I den tid, vi var på Filippinerne, havde vi mange forskellige opgaver. Jeg var blandt andet inde over at være bogfører på et tidspunkt, det vil sige sørge for alle receipts osv. blev ført til regnskabs. Det er det, som vi vil kalde et almindeligt husholdningsregnskab, som blev ført her. Senere hen så kom der en filippiner til, som overtog den opgave efter mig. Jeg blev så administrator og overså hele regnskabet og sørgede for, at det blev udført og lavet rigtigt, og for senere at blive sendt til hovedkontoret på Filippinerne inden for ungdomsopgave, som jo havde ansvar over for staten, når det gældte økonomi osv. Udover det, så var jeg med i lederskab sammen med min kone, sammen med lederpart og et andet par. Der havde vi ansvaret for hele centret, og de opgaver, som var i forbindelse med centret. Jeg har før nævnt, at en af opgaverne var, at vi havde et skolesponsorprogram. Udover det, så havde vi også tit teams, altså forskellige grupper af mennesker, der kom ind fra de andre forskellige ungdomsopgavecentre, og de kom så til vores center for at hjælpe os i vores arbejde. Og der havde vi selvfølgelig mange praktiske ting, der skulle sørge for osv., i og med at vi jo boede i landet.